Jeg kan ikke sige noget. Og det er blevet nat her i mellemtiden. Jamen dog, how convenient. Vi skal lave vores mark. Vores smukke, vores smukke mark. Sætte lidt stof over. Sådan der. Og så det beholder vi bare det her. Mange milliard materials vi egentlig ikke har brug for. Så vi skulle bare ind. Okay, vi fik sgu meget glowstone alligevel så. Hegnet skal vi egentlig så brug for. Men hvad fanden er det nu, man bygger sådan en låge der? En hegnlåge. Oh, kom her. Det er sådan, man bygger et hegn, ikke? Jeg ved ikke, om man så sådan der. Får man en stige. Ja, sådan der. Ja, hey. Det var det. Kæft, man. Mega noob til Minecraft. Nice. Spillet det her spil i næsten 3 år. Og kan ikke engang finde noget at bygge et, men okay, de har selv ikke været her i 3 år, de her. De her lover her. Fjerner vi den der. Og til den lå. Yay. Put. Put. Hvad er det her? Det ligner et eller andet, vi har gravet ud på et tidspunkt. Det er det nok også. Nå. Lad os fylde det op med. Jord. Så tager vi lige noget jord her hurtigt. Sådan der. Så risikerer vi ikke at falde i. Det ville være kedeligt. Og vi skal ud og finde noget græs. Fordi jeg kan se derovre der er noget græs. Så hvorfor løber jeg herind? Så vi noget græs, så vi kan få nogle af de der korn! For helvede! Hjerne falder slet ikke med i dag. Her ser vi en gris i sin naturlige habitat. Og nu er den død. Nej, grispas. Yes! Oh, et stykke skullet til mig og experience. Oh shit, jeg sad fast. Så de. Nu har vi 21 stykker korn. Er vi ikke. Nu har vi 26 stykker. Skal vi gå tilbage og se, hvor meget korn det bliver til. Og vi kan jo. Vi har jo fra tidligere en masse skeleton nakket, så vi har 30 stykker bones. Som vi kan bruge på noget bone, eller til noget bone meal, men jeg vil også rigtig gerne finde en ulv. Eller en hund. Vi kan få sådan en lille companion. Det er så hyggeligt, nemlig. Åh, oh, det var sgu ikke engang nok. Nå, lad mig se. Hvor mange vi? 1, 2, 3, 4, 5. Så synes jeg, at det er. Hvor er. Hvor er de. Hvor er de henne, de der zombier der? I hernede? Lyder som om I er hernede. Åh, oh, I var. I er sgu hernede. Haha. Oh shit! Åh! Oh. Jeg kan ikke se noget! Oh.
Er der en zombie, der prøver at svømme op eller sådan noget? Jeg har lige sådan en Mexican stand down her. Der er en zombie, der er ved at drukne der. Hvad er det, han sagde? Hvad fanden er du gang i, zombie? Hov, jeg kom til at lave farmland der. Nå. Svømmer den op her, og så fordi drukker den. Jeg vil op til dagslys. Den går den sgu ikke holde til. Jeg skal passe på med at gå i gang med at udforske de her grotter, fordi jeg ved ikke godt, hvad der skete sidst. Det blev til 4 afsnit, og bare ren mig, der udforsker grotter. Men jeg kan så godt lide at udforske grotter. Det er så hyggeligt. Jeg kan høre fælde af skeletons. Jeg synes, det er så meget mere hyggeligt at udforske grotter, end det er for eksempel at bare strip mine og, bygge ting og rende rundt og samle, hvad hedder de, korn og alt sådan noget. Og ja, så får man også experience af det her. Det er rent faktisk at mine. Det er jo Minecraft, ikke? Ikke boys. Vi skal også på et tidspunkt, skal vi ned på efter en endnu en diamond run. Ned og finde noget mere diamond. Men jeg regner med, at vi bygger, at vi laver en eller anden slags mine af en art, og så render der ned i bunden, eller sådan noget i den stil. For det nytter ikke noget at løbe den lange, lange vej, som vi gjorde sidste gang, for det tog været 4 afsnit, ikke? Så det lader vi være med. Så nøjes vi bare lige med at samle de her, så når vi har 1 milliard million kul, så kan jeg lige så godt tage det, mens vi allerede er her, ikke? Den samme gælder det her jern. Det kan vi sgu lige så godt tage. Og også det der experience der. Blululululul. Der er 5 mobs eller sådan noget hernede på en gang. Jeg lige fik gjort kål på. Har vi begyndt at komme til et sted, vi egentlig faktisk har været? A-spider. Goddammit, mand. Jeg vil gerne have min pil igen. Ja, her har vi været før, åbenbart. Fuck det der. Man har bare sådan en trang til at mine alt. Hele tiden. Kan jeg vide, om det hedder et eller andet samlersyndrom? Ej. Klunser. Jeg klunser alting. Lige sæt en fakkel her. Vi kommer op herover. Hvad skal jeg det i stedet for? Nej. Vi kan også lige få sådan en kotelet i mellemtiden. Yep. 2 styks. Kotelet! Der er nogle svampe. Det ser meget interessant ud det her sted. Ja, alligevel. Får lige sværet til at grave det der væk. Den her vej, hvad jeg mener der. Yep. Lige herover. Havde vi fået nogle nye frø? Nej. Nå. Lad os lige gå og samle den. Fire. Fem. Åh, det er mørkt, det er mørkt. Jeg gider ikke surprises af nogle creepers. Jeg får sådan en kæmpe chok af creepers. Creepers gonna creep. Men vi skal bare hen til vores mark, og så lige plante de sidste 5 her. Ej, jeg har set, den allerede begyndt at vokse. Bum. Sådan. Og ud. Nu skal vi nok også lige hegne det af til allersidst også på en eller anden måde. Men skidt byt med det indtil videre. Nu har vi i hvert fald styr på vores hegn der. Og så... Ja. Så lad os lige gå ind og, ind og sove. I mellemtiden. Enderman! Åh, jeg får altid... Jeg får mega nøjen på, når det er. Kom så. Come on, bro. Come at me. Hvor blev du af? Hvad? Skal vi ikke slås, eller hvad?
Hello, bro. Bro, the man. Nå. Jo. Ah. Ha. Ha. Nu af. Hvad er det, så flygter man? Han er sådan en pussy.